Vi har lavet en ABC-analyse for Rema 1000, og i den første kolonne kan man se leverandørerne. I den næste kolonne har vi vareforbrug for hver leverandør, og i den sidste kolonne er der lavet en rangorden. Og i den nederste kolonne, der har vi lidt gjort det samme. Der har vi også rangordnet dem efter leverandører. Og dernæst har vi sat tallene ind for års vareforbrug ned i den her nede. Og så derudfra har vi fundet ud af, hvad det samlede akkumulerede vareforbrug det er. Og det er 55.342.627. Så har vi fundet det akkumulerede vareforbrug i procent. Og til sidst har vi opdelt leverandørerne i ABC, hvor vi kan se, at Arla og Danish Crown er A-leverandør. Tulip, Nestle og Gramslot er B-leverandør, og Danpo, Knorr, Økoriget, Urtekram, Peter og Peter Larsenkaffe er C-leverandør.